Sprogcentret? Ja, jeg husker tydeligt vores første møde. Jeg sad på mit kontor, og jeg får mange af vores kursister ind, når de har spørgsmål om, hvordan det hele fungerer udadtil, eller hvis de ikke lige ved, hvor de skal henvende sig. Så kommer Louisa ind til mig og siger, jeg har fået den her idé, jeg har søgt mange jobs, jeg vil være en del af det danske samfund, og hvordan gør jeg det bedst? Jeg synes, det var et stort spørgsmål. Hun kom ind og blev stående i døren, som om, at det ikke var så stort, men jeg kunne godt mærke, at der var meget i det, at hun havde tænkt meget over det, og at hun måske havde nogle idéer. Og så satte hun sig ned, og så gik vores snak. Hun forklarede, at hun manglede et professionelt netværk. Hun manglede et netværk, eller en forening, eller en gruppe, som kunne inspirere hende til at blive en større del af det danske samfund. Og så sagde jeg til hende, i Danmark har vi jo, siger vi, at hvis der er 2 mennesker, der lige er samlet omkring en hobby eller en interesse, så har man en forening. Vi er foreningernes land. Så sagde jeg til hende, jamen, hun sad også med en veninde, så sagde jeg, men hvis I 2 er interesseret, og I kender andre expatriates, som bor i Vejle, så kunne I danne en forening, og jeg ved, hvor I kan gå hen, og det kan hjælpe jer i gang økonomisk og praktisk, hvad der er af lov og regler, og der er et hav af muligheder. Og lige så snart I har dannet en forening, så går vi i gang. Så holdt vi et par møder mere omkring det praktiske i at danne en forening. Det var hun helt med på, helt fra start. Og så går der noget tid, og det bliver sat i forbindelse med de rigtige mennesker. Jeg var gravid på det tidspunkt. Og så var det, at jeg skulle hjem og føde min søn, som nu er 1 år, lidt over 1 år. Og jeg holder jo 1 års barsel og er væk fra arbejdsmarkedet. Og jeg holder lidt kontakt med Louisa, fordi jeg kan se, at de vokser så store, Vejle Expat Network. Og jeg er faktisk lidt stolt af det, for det er en af vores kursister. Det er simpelthen hele pointen. Vi på Sprogcenter Vejle bliver helt stolte af at se en så vellykket integration, hvor det bidrager så aktivt på de vilkår, vi har i vores samfund, så det fungerer optimalt. Så jeg følger dem lidt på sidelinjen, fordi jeg ikke kan lade være, og jeg kommer tilbage efter 1 år, og rigtigt nok, Vejle Expat Network, VEN forkortet, er blevet store og stærke, og har fået sin plads her i Vejle, både lokalt, men også nationalt hører man om dem. Det laver mange arrangementer, men det holder fast i deres base, så at sige, her på Sprogcenter Vejle. Dengang vi startede, så spurgte Louisa også en af de ting, som er svært ved det danske sprog, eller det siger vores kursister i hvert fald, det er det talte sprog. Den mundtlige del kommer gerne senere, fordi og hun manglede, selvom hun og flere af de andre fra VEN var færdige med deres dansk uddannelse og var gode til det og havde fået gode karakterer, så var det stadigvæk lidt utrygge ved at skulle tale det her dansk. Og så foreslår jeg, at de kunne lave en gruppe, hvor det frivilligt mødtes en gang om ugen. Så kunne vi stille lokaler til rådighed for den. Og det var hun straks med på. Så startede det her og fandt en frivillig, som kunne træne lidt sprog med dem. Og så læste de forskellige avisartikler, de læste bøger. Det gør de den dag i dag. Så mødes det fast her på Sprogcenter Vejle og øver dansk og snakker dansk med hinanden. Og det gør de så også. Det kommer Louisa sikkert omkring. Det gør det også i alle mulige andre sammenhænge. Men holder fast i, at hver onsdag eftermiddag kommer de her på skolen og snakker dansk med hinanden om forskellige emner, der er aktuelle. Og det synes jeg er fantastisk. Det bliver jeg rigtig glad for. Jeg tror faktisk bare, jeg siger 1000 tak med den del der. Det var en fin historie. I think that this was the story we would like. You're a natural. Yes. I'm shaking. Is that all? I think it is. Goddag, Louisa. Kom ind. Godt at se dig. Værsgo. Velkommen til. Tusind tak. Og jeg er her, fordi jeg har brug for hjælpen. Ja, jeg vil høre, hvad det er. Jeg vil gerne lære dansk at snakke mere og Ja. øve min sprog. Og så Ja. jeg har brug for hjælp,
Fordi vi har noget frivilligt, som vil gerne hjælpe os, men vi har Ja. brug for en sted, hvor vi kan mødes og snakke dansk. Ja, Hvis det er mulighed. det er en rigtig, rigtig god idé. Jamen selvfølgelig, vi vil meget gerne hjælpe jer i gang. Vi har mange lokaler, som vi frit kan stille til rådighed, når vi ikke har undervisning. Så det skal være meget velkommen at komme. Det glæder mig rigtig meget, at I vil arbejde med det danske sprog. Også på frivillig basis, ud over det, som vi kan lære jer her på skolen. Så vi vil meget gerne finde en lokale til jer. Hvilke dage tænker I? Ja, det lyder godt. Vi har brug for 2 dage, og vi er om hver torsdag og onsdag. Torsdag og onsdag? Ja, hvis det er mulighed. Det kan vi godt klare. Det kan vi godt klare. Jeg tjekker op i systemet, og så skriver jeg til dig, når jeg har fundet de lokaler, hvor I kan være. Det lyder spændende. Ja, det er da tak for dejligt. hjælpen. Sikke en god idé. Kom endelig med den, hvis du har flere ting, du vil snakke om på et andet tidspunkt. Ja. Okay? Tusind tak. Selv tak, Louise. Held og lykke med det. Tak. Perfect. And I'm not here. Okay, so let's do it. We start? Yeah. Okay. Så jeg vil starte med, hvornår kom du egentlig til Danmark? Jeg har kommet til Danmark i 2012, fordi denne gang jeg fik en udveksling og kurser, og så jeg flyttede her. Og det var første gang, det var for 6 måneder, og efter jeg flyttede tilbage til Rumænien, og jeg blev færdig med min uddannelse, og så gik jeg tilbage til Danmark, og det var den anden gang, det var i 2013. Så hvad fik dig til at tage tilbage til Danmark? For at bosætte dig her? Ja, fordi denne gang min mand nu, det var min kæreste, han studerede her, og så jeg gik tilbage at være sammen med ham, og så jeg begyndte igen at studere. Det var en bachelor, og så vi besluttede at blive her. Hvordan har det været at komme og bosætte sig i Danmark? Det var ikke så nemt at komme tilbage, fordi jeg husker, da jeg var udvekslingsstuderende, det var meget nemt, fordi jeg var til din internationale selskab, og det var nemt. Men da jeg gik tilbage, så jeg skulle finde et arbejde, og så jeg skulle lære sproget, og det var mere andre ting, jeg skulle tænke på, og så det var ikke så nemt. Og det er meget, meget svært, når folk forstår ikke sproget, og så folk skal arbejde og skal finde arbejde på en anden sprog. Og det var et helt nyt system, og jeg skulle bare forstå, hvordan og med hvem skal jeg snakke med. Så det var ikke så nemt. Men i dag er du jo faktisk meget velintegreret, som jeg oplever dig i Vejle med arbejde og sådan, så hvad har fået dig til at få hul på alt det med sprog og arbejde? Ja, da jeg flyttede her til Vejle, det var 4 år siden, og så jeg kendte ingen mennesker. Vi har haft ikke venner denne gang. Og så jeg prøvede at finde nogle grupper af internationale denne gang. Vi startede med at finde nogle andre ligesom os. Og jeg fandt en gruppe, og så jeg begyndte at være mere aktiv i denne gruppe. Fordi min interesse var at lære sproget, og at kende folk, at lære at kende folk, og at bo være her i Vejle. Hvordan lykkedes det dig at finde gruppen? Ja,
det var nemt at finde grupper, fordi Facebook, det virker hele tiden, så jeg har søgt internationale grupper på Facebook. Og så fandt jeg Spouse House Vejle denne gang. Det var i en gruppe, hvor det var mest ægtefæller partner, ja, som flytter sammen med deres familie, og måske deres mand eller deres kunder, de arbejder for en stor virksomhed, som ligger hos Siemens. Og så de har flyttet her, og så vi var på det samme niveau, hvis jeg kan sige så. Fordi vi søgte arbejde, og vi prøvede at lære sproget, og så det var meget nemt at komme i gang i denne gruppe, og at møde denne person, og ja. Så hvilken betydning fik den gruppe for dig? Altså, hvad gjorde de for dit liv? Jeg kunne se, at det var flere som mig, som vi haft forskellige behov. Som jeg har sagt, sproget, det var en, og også at forstå den danske kultur. Det var et stort behov, og så tænkte jeg, at måske jeg kan blive mere aktiv og prøve at gøre noget for de mennesker, for de kvinder, det var mest kvinder denne gang. Og så jeg startede med, hvad jeg har haft brug for, og det var sproget, som jeg har sagt, og jeg har haft brug for at øve sproget, og så derfor jeg har søgt at finde noget frivillige, som kunne hjælpe os, og ideen var at finde danske frivillige, som kunne hjælpe os. Så tænkte jeg, måske det ville hjælpe gruppen, og så jeg har mødt 2 søde kvinder fra Vejle Kommune, som har hjulpet os meget og med at finde frivillige, men også med at finde en sted, hvor vi kunne mødes og snakke dansk. Så min tanke var at hjælpe folk, som har haft det samme behov som mig, og tænker jeg var mere proaktiv end andre, og derfor jeg har gjort det. Så i forhold til sprog, altså kunne du sprog, da du kom til Vejle, eller kunne du det danske, eller? Ikke så meget. Jeg gik på sprogskole, og jeg stoppede til modul 4 denne gang, og jeg tænkte, at jeg har brug for mere. Og når man øver sprog, når man snakker, når man møder med danskere, det giver en anden mening. Og så, jeg har, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Jeg har svaret på dine spørgsmål. Har jeg? Ja, det var mere, fordi jeg stadigvæk går efter at få en fornemmelse af det her med, at du... Ja, jeg har mødt... Okay. Ja, så... som jeg har sagt, jeg har mødt 20 søde damer, og en var Amira fra Sprogskole Vejle, eller Sprogcenter Vejle faktisk. Og denne gang vi har haft frivillige, og vi har haft brug for en mødelokale. Og så hun var meget åben, og hun finder en sted for os, og så vi mødtes her stadigvæk. Og jeg vil sige, at måske det er 2,5 eller 3 år. 3 år siden vi er stadig her, og vi mødtes hver onsdag. Og vi hygger os, og vi har vores samtaler på dansk. Og vi er omkring 4 mennesker hver gang, da vi mødes, og vi snakker på dansk. Så det er meget hyggeligt, fordi det er en stor forskel mellem Rumænien, hvis jeg kan sige så, fordi folk, som arbejder i institutioner, de er meget åbne, og de vil hjælpe os meget.
selvfølgelig, jeg har startet sammen med 4 andre piger, vi startede en forening, og så det var nærmere at finde en mødelokale. Men jeg tænker også, at den med foreningen, det er også en del af den danske kultur, da jeg har lært fra sprogskolen og fra den gruppe, vi har. Så hvad har været den bedste oplevelse ved at være i Vejle? Den bedste oplevelse var, at jeg har mødt den rigtige mennesker, jeg fik hjælp fra dem, og så nu jeg føler som jeg er integreret, og så jeg forstår den danske kultur, og jeg forstår systemet. Måske det er nogle af ting, det er svært at forstå, men stadigvæk, jeg er her fra siden jeg er her siden 4 år siden. Okay, så du er kommet op på, altså du er så meget højere, end du var for 4 år siden? Ja. Jeg tænker, fordi jeg har udviklet på en måde, da jeg var her, og så nu er jeg her med alt, med min integration, så min... Ja, så du er ligesom gået fra et punkt her til et punkt her. Ja, så måske skal jeg sige det. Ja. Så jeg føler som, jeg har gået fra den point her til den point her i forhold med integrationen. Og så jeg er meget glad, fordi nu jeg kunne tænke mig at tage min statsborgerskab og at starte en familie her i Danmark. Så ja. Hvad laver du i dag? Hvordan er dit liv i Vejle i dag? Jeg er projektmedarbejder ved Vejle Kommune, og jeg arbejder med integration og hjælper folk ligesom mig at integrere sig. Og også jeg er frivillig til, som jeg har sagt før, en forening. Det er Vejle Expert Network forening, som er en forening til alle internationale eller expats, som bor i Vejle og omkring Vejle, i Vejle Kommune. Ja. Hvad det var? Det er fint. Det var... Har der været udfordringer for dig? Altså, hvad har udfordringerne ved at skulle bosætte dig i et nyt land og i en by som Vejle? Ja. Jeg vil, måske jeg gentager, men udfordringen var sproget, og tror jeg, den første på listen, det er sproget til alle, fordi bagefter det kommer, hvis du kender sproget, så det kommer det kommer nemt at finde et job. Det kommer nemt at være sammen med danskere. Så det er nemt på en professionel og social måde, hvis du kender sproget. Så jeg vil sige, at sproget var den største udfordring, og stadigvæk det er for mig. Men ja, det er nemmere, fordi jeg er her nu, men sproget, det er den største udfordring, jeg tænker. Og hvis du kender ikke sproget, så måske du isolerer dig, og så det er svært at finde eller at forstå den praktiske oplysninger, eller læse. Det er meget svært at læse, for eksempel en avis, eller at læse, hvordan du kan udfylde en blanket på Vejle Kommunes hjemmeside, måske. Så
det er alt omkring sproget. Can I ask you? Yeah. The things that you had about which places she likes in Vejle and so on, is it that you like her to tell about it, or is it more for having the different places to go? It's better to ask Ivan and Renate about it, but I filmed quite a lot about Vejle. I mean, the streets and places that we visited. Yeah, okay. So we can cover it. Yeah, but it's just, do you want me to ask her about it? Should I choose just that we have something about Do it? you want to stop for a minute and just go? Okay. Mm-hmm. Ja, så sådan som et form for sidste spørgsmål, måske i hvert fald, er der nogen råd, du vil give til andre, der kommer hertil for at bosætte sig her i Danmark og i Vejle? Altså nu er vi jo så meget Vejle-fokuseret. Ja, min råd er, at folk de skal være nysgerrige, og de skal sætte spørgsmål og prøve at finde en selskab eller en forening, en gruppe, hvor de kunne møde folk, og hvor de kunne være sammen med andre. Og fordi jeg tænker på den måde, man isolerer sig ikke, og så man finder ud, hvad det sker i byen. Ja. Jeg tror, jeg har 2 spørgsmål lige til det. Ja. Det ene det er i forhold til det med at finde en gruppe, en forening, om du har nogen råd til, hvordan man bedst gør det, og tænker du, at der er nogen, der er bedre end andre, mere velegnet til at få det her netværk og blive sociale? Det kunne være nemt. Det kunne være nemt at finde en forening eller en gruppe, hvis man bruger nogle institutioner, hvis jeg kan sige så. Det er for eksempel biblioteket. De har et godt system, hvor de har flere flyers fra forskellige grupper og fra forskellige foreninger. Og jeg har brugt meget biblioteket denne gang, da jeg flytter her, og så jeg har mødt folk derovre, og jeg vil anbefale, hvis selvfølgelig det er nemt at finde grupper på Facebook, men mere personlig og mere direkte kontakt med andre, det sker i biblioteket. Så jeg vil anbefale, at folk at prøve at gå derover og kigge på deres foreninger, grupper, tavler, og de har også plakater med, hvad det sker i Vejle, og så ja, det er biblioteket. Et godt sted at finde andre og at finde en gruppe. Okay. Jeg tror, vi har det, som der sådan skal med sig. I guess that we actually have got what we Okay. need, so. Nice. Yeah. So, Okay. Så her det er midtpunktet. Det er min yndligste sted her i byen, og så velkommen til at kigge på. Den sted, det er min yndligste sted i byen, for det er dem, som ejer restauranterne her, de er fra andre lande ligesom os. Og så jeg kan gå lige stedet, og I kan se, at de har en anden personality, hvis man kan se så, og det er meget farligt.